Hej og velkommen til Filmulven. Jeg har fået set Don't Hang Up. Nu har jeg set den 2 gange. Og jeg synes, den her film, den starter så fed ud. Eller i hvert fald det meste af filmen. Den første time er rigtig fed. Den handler om, at de her 3 veninder her, de tager ud i sådan et hus. Lejer et gammelt hus. Og så begynder der at ske ting og sager, sådan lidt overnaturlige ting, ting der går op, lyde, man ser nogle skikkelser, og alt sådan noget her. Og så er det som om, at en af pigerne her, de som bliver besat på en måde, hvad kan man sige, altså, ja, og så begynder de sådan ligesom at tage sig lidt hen, og så begynder der at ske noget mere, og den er faktisk ret creepy, i hvert fald sådan, jeg synes den første time i hvert fald utrolig creepy, og har virkelig noget at byde på. Men altså, jeg skal lige sige, at den optages sådan fra en mobiltelefon. Hende her hovedpersonen, har jeg ikke engang huske, hvad hun hedder nu, men hende her hovedpersonen her, hun har kommunikeret med hendes fyr over videosamtaler på telefonen. Og det filmes igennem telefonen, igennem hele filmen. Og jeg kan faktisk godt lide den måde, den er lavet på. Og effekterne heri er ufattelig fede, synes jeg. Lige nogle gange skuespil kan godt halte lidt. Men alt i alt, så synes jeg, det er fantastisk. Og alle de her overnaturlige ting, der sker heri, de er så creepy, og jeg fik fede chok i, første gang jeg så den. Og jeg synes, det var helt genialt, at det var sådan nogle vilde chok, jeg fik. Og det elsker jeg. Jeg elsker at få de her chok her. Jeg ved godt, mange de synes, det er sådan noget, det er cheap og skære jumps og alt muligt, men jeg kan lide det. Det jeg så vil sige ved den, det er, at når vi så når til slutningen, hold kæft, jeg synes, den er flad. Og det ødelægger faktisk hele filmen for mig. Og det gør, at jeg har ikke rigtig lyst til at se den igen og igen. Nu så jeg den igen her sammen med en veninde her for... Jeg tænker, den skal lige have en chance mere, fordi den havde et eller andet, men jeg må sgu indrømme, lige så snart man når til den slutning der, så for mig, der dør den virkelig. Altså det her med at, jeg vil ikke afsløre det, men det er noget, jeg selv kan tjekke. Slutningen synes jeg var noget værre bagl. Men det er jo individuelt, men skuespil, det haltede lige lidt en gang imellem ved nogen heri. Hvor jeg synes, det sådan, så kører det op, så spiller de helt vildt godt, og så ligesom så falder niveauet lidt igen. Men hvis jeg skal sige noget om sådan en okay film, men det er jo lidt flad slutning. Så det var lige, hvad jeg havde at sige om den her. Hey.